Wie ich so konstatiere, die Ehe im Så spørgsmålet er, hvad katten kan se med hensyn til det telefoni. Yderst interessant observering. For jeg har lagt mærke til tidspunkterne, når den har reageret derop ovenpå. Og sjovt nok, så reagerede den nogle gange på tidspunkter, når de lige inden, altså den reagerede lige inden de kom hjem, hvilket jeg synes var en interessant ting, at den altid løb frem og tilbage, inden de kom hjem. Hvorfor altid lige inden de kom ind ad døren? Så spændende, meget spændende.